brænde til bål. Og hvis man presser hårdt, så kan man ikke sæve. Så kan I se. Man prøver bare at presse lidt til. Det var det meget bedre. Se, det her, det er så bålet. Og man kan ikke kun... Der er en anden måde at tænde ild på. Ja. Men man har sådan nogle to her. Så har man sådan noget her. Det er sådan noget her. Det er rigtig dyrt, så man skal passe rigtig godt på det. Kan du godt se? Det der. Det her. Det er noget, man kan prøve at tænde op med, hvis man skal bruge det der. Som Lukas bruger. Må jeg få Lukas? Det er ikke tændstikker her. Men man kan bare lave ild med det. Så hvis man skal bruge det, så skal man have det her. Så der er gået lidt i stykker, fordi vi har brændt det. Den her er lidt for stor endnu. Den kan vi lige have. Den her så kan du se mig. Den her er fin.